Vi var i Otterup for at besøge Petter, som har lavet sin egen elbil. Nu kender jeg jo dig jo rimelig godt, og så ved jeg, at dit fortid har rimelig meget at gøre med dit projekt her med dine elbiler. Kan du fortælle mig lidt om det? Ja, så den her, det er en dansk produceret Ellert, ja, som er helt fra 1983, hvor den blev lavet op i Randers. Og den er egentlig indregistreret som en motorcykel, som en trehjulet motorcykel med kabine på. Og den blev der lavet næsten 5.000 af her i Danmark, inden de serverer konkurs. Ja. Men altså, der kører stadigvæk, jeg vil tro, der er et par hundrede her i Danmark bare, som stadigvæk kører rundt. Og de fleste, som har sådan nogen, det er sådan lidt nogle nørder, ligesom mig selv, som godt kan lide at magte med tingene. I dag der er der en motor, der sidder inde i hjulen, der er indbygget ind i selve feltet. Ja. Hvad fik dig til at lave din egen elbil? Jamen, jeg har jo altid været glad for teknik og makke med tingene på mit værksted. Og så efter jeg havde arbejdet på en fabrik inde i Odense, hvor vi lavede lithium-ion-batteri, så jeg, der var en til salg i en blå avis, så købte den, og så begyndte jeg. Og så bliver man jo sådan ligesom lidt mere. Kan du prøve at sætte en tid på, hvor lang tid har du brugt på det her projekt? Altså, det er jo sådan, jeg tror det er 3-4 år siden jeg købte den, og så har jeg jo haft den skilt af flere gange og hele tiden forsøgt at optimere på det. Og glæden ved at rode med det, det er jo det sjoveste. Ja. Så du synes, det har været det værd? Ja da, helt sikkert. Så er det også sjovt at køre i og vide, at det er så at sige gratis at køre i den, hvis du lader dem op via solceller. Ja. Og så er der jo ikke noget larm og ros. Det er sjovt. Folk er også glade, når de ser børnene peger og de ser det og smiler. Så du tænker også på miljøet, når du er i gang med det her? Det mener jeg, at alle skal gøre. Så. Ja. Men hvor langt kan den her køre på en opladning? Den kan køre cirka 75 km. Ja. Uden problemer. Jeg tror endda, jeg har kørt 120 km på en opladning. Hold da. Det er så, hvordan du kører der? Ja, selvfølgelig. Det er jo stærkere du kører, jo kortere kan du køre rundt. Men den kan køre cirka, i hvert fald dengang jeg havde den anden motor i, kørte cirka 60-70 km i timen, kunne den sagtens køre. Jeg har kørt helt til Aarhus i den. Ja. Fedt. Men så når du så er på de der lange ture, så skal du jo oplade. Og er det besværligt? Nej, det synes jeg ikke. Altså, hvis man tænker over det, så når man er ude at køre en længere tur, hvis jeg skal køre over 100 km bare i min benzinbil, nu peger jeg over, jeg har også en Toyota, så plejer jeg også at holde ind og holde en pause gerne og få en kop kaffe eller et eller andet. Så det gør jo ikke noget, at man lige skal ud og strække benene og så bruge den der, hvis jeg skal køre 75 km, så vil det nok tage mig 4 timer at lade den op. Ja. Og det er selvfølgelig noget, der skal planlægges. Men i større biler, jeg har også en anden en, du kan også, selv med den, begge de typer der, kan du købe stik, som du kan koble dig på, de Clever, Eon, de hurtigladestationer, som er omkring. Så tager det ikke andet end en halv times tid. Nej, det er okay. Her til sidst, så vil jeg gerne have dig til at beskrive din elbil med et ord. Wow! Så vi har jo lavet også en problemformulering, som vi gerne lige vil drøfte med dig og høre din mening. Så vi har spurgt os selv, hvordan skal grøn energi udvikles for at reducere CO2-udslippet yderligere? Og hvordan mener du, at vi kan gøre det? Jamen det kan vi jo først og fremmest ved at begynde at omlægge vores, nu går jeg ud fra det transport, det er omkring biler, så er det jo at gå mere over mod elbiler frem for forbrændingsmotorerne. Ja. De udleder væsentligt mindre
Og nogle gange kan man jo sige 0 CO2, hvis nu at du laver strømmen fra solceller eller vindmøller. Ja. Så på den måde set, men det er selvfølgelig et stort spring at gøre fra den ene dag til den anden, så derfor så hybridbiler, som er en kombination af en elbil eller en elbil med et forbrændingsmotor, som kan lade op hen ad vejen, det er en god mellemvej. Fordi en del af det med elbilsproblematikker, det er også en holdningsændring, der skal til ind i folks hoveder, og det kan mange gange være noget vanskeligere at ændre folks vaner, end at ændre teknikken på det.